En forårsdag ved Fænøsund. Vi henter ramsløg i skoven og laver en lækker forret med ramsløg og røget laks. Ingredienserne er røget laks, ramsløg, frisésalat, rugbrødschips, brøndkarse, rød syre, ramsløgsolie og rygeostcreme. På hjemmesiden kan du hente opskrifterne på ramsløgsolie, rygeostcreme og rugbrødschips. Vi begynder med laksen. Giv laksestykkerne et twist, så de får lidt fylde. Pynt med små stykker af frisésalaten. Sæt små toppe af rygeostcreme på tallerkenen. Pynt med spæde ramsløgsblade. Fortsæt med rød syre og brøndkarse. Dryp med ramsløgsolie. Og slut med rugbrødschips, der placeres i toppene af rygeostcreme. På hjemmesiden kan du hente opskrifterne på ramsløgsolie, rygeostcreme og rugbrødschips.